Vi kender alle de hvide byskilte. Men nu kommer der også brune skilte ved landevejen. Men vi står jo her for at skulle indvie det første af vores seks naturparkskilte her i området her omkring Naturpark Lillebælt. Og så kan man spørge sig selv, hvorfor skal vi markere det med skilte? Jamen det skal vi jo selvfølgelig for at gøre opmærksom på, at vi har et fint samarbejde, som jo netop går både på at udvikle turisme. Vi står midt i et stort sommerhusområde, men så afgør det også, at vi står i et område, hvor vi gerne vil fortælle lidt om vores natur, men også sætte nogle flere aftryk på, hvordan er det egentlig vores natur og vores miljø, det egentlig har det hoved. Den her, det er jo også den synlige præsentation af, at her har vi et område, hvor vi har nogle fantastisk fine frivillige samarbejder, både med erhvervsliv, med lodsejere, men så afgør det også med de forskellige organisationer, som egentlig er indover. Og det er jo selvfølgelig Friluftsrådet, som ligesom er tårholder på os og holder os i ørene på det her. Det er vi jo også frygteligt glade for, at vi har den der dimension der med. Men det er også en sikring af, at vi i fremtiden og vores fremtidige generationer, de kan nyde det smukke Lillebælt. Så vi står sammen om havet, og vi står sammen om den bedre natur. Og det er jo også fordi, naturparken her, den bevæger sig også ind og har nogle frivillige områder med, hvor landmænd har indgået nogle aftaler med om, at de er faktisk en del af det her samarbejde omkring naturparken. De tre kommuner og naturparken her, der er blevet udlagt 8 stenrev, der er udplantet ålegræs, opsat 56 af de her såkaldte fiskebørnehaver, primært inde i marinaer, som det vi har hernede bagved. Så der er blevet rigtig meget med de her 850 hektar frivillige reservat. Og det har vi også fået lavet et område over i Thy Brandvig Hårde sammen med erhvervsfiskerne. Vi arbejder på tværs af kommunerne, også med udtag af lavbundsjord. Det har vi jo lige herinde bagved. Vi har forbedring af spildevandsrensningen på problematikken her, fordi vi ved godt, at vi skal have fat i alle de kilder, som en er med til at påvirke den natur, som ligger herude, og som jo ikke har det alt for godt i øjeblikket. Så har vi også i forretningsudvalget, hvor jeg jo sidder sammen med vores gode kolleger, og den her formandspost for forretningsudvalget, den går på skift mellem kommunerne. Der har vi kigget hinanden lidt i øjnene, og vi vil faktisk lige steppe lidt op, så vi også lægger lidt mere pres på Folketinget og regeringen, så vi får nogle forbedringer på det her skrantende vandmiljø, som vi har herude. Og det skal vi jo alle sammen tage et ansvar for. Men en af de ting, som vi meget gerne vil, og især med skiltet her, det er jo ligesom at sikre, at der er flere, der får øjnene op for Naturpark Lillebælt, og flere, der får lyst til at bidrage til, at vi får den her natur i balance og en masse gode oplevelser. Og vi plejer egentlig at sige et hav af gode oplevelser. Når man kørte sydpå, så når man kørte på motorvejen, så man de her brune skilte, der stod ude i kanten. Og der er faktisk rigtig mange af de der brune skilte, jeg kan huske, der står et eller andet med naturpark, et eller andet på. Og det har jeg altid tænkt på som noget sådan helt særligt og rigtig fornemt. Både fordi det her med, at man skilter med det. Altså, det er jo noget, at man er stolt over, når det er noget, man sætter et skilt op over. Men jo også fordi, at tyskerne har jo virkelig noget at være stolte af, når det handler om deres naturparker. Det er faktisk 25%, altså en fjerdedel af Tysklands samlede areal, der er udlagt til naturparker. Og det er jo ikke noget lille land, vi har at gøre med, selvom noget af det har været hvidt. Det er jo et gigantisk land, der på den måde også er gået forrest med det med naturparker. Det er rigtig dejligt, at vi i Danmark også er kommet med på den del. Det er jo udover mange af de herligheder, som Jørgen han oplæste omkring Naturpark Lillebælt, så er det jo også faktisk den største, tror jeg, stadigvæk naturpark, vi har hjemme. Og det er vi jo rigtig stolte af. Jeg tænker om naturparken som begreb, at det er en form for kvalitetsstempel af noget natur, men jo også af nogle friluftsmuligheder, som vi har her i området. Og tusind tak til Friluftsrådet for at have taget den der op og sagt, at vi har behov for en certificeringsordning, som er med til at bestemme, hvor er det henne, der er noget, der kan tillade sig at kalde sig naturparker. Også at lave et koncept for det, så man sikrer, at der er et vist niveau og nogle standarder, som man skal leve op til for at kunne kalde sig naturparker. Det er rigtig stærkt, og det har været en rigtig stærk dynamo her i vores område for udviklingen omkring Lillebælt. Altså man kan sige, at kriterierne for at blive en naturpark er for det første, at der er noget værdifuldt natur, og det er et større sammenhængende område.
Så man skal have noget natur, der har en kvalitet og en mangfoldighed, og så skal man have et større område med flere aktører. Og så skal man lave en plan for udviklingen af det område. Og en af kriterierne er jo, at man skal kunne formidle det til de borgere og lokalsamfund, der er. At man skal også tage vare på naturen, at man skal udvikle naturen, og man skal udvikle de faciliteter, der er inden for området. Så det kunne fx være udsigtsplatforme, eller fugletårne, eller her på Lillebælt måske badebroer osv. Så man også får mulighed for at komme ind og se på naturen. Og nu skiller det jo én ting, men hvis man nu bliver nysgerrig og siger, hvad er det egentlig, I kan tilbyde her i Naturpark Lillebælt? Kan man finde andre oplysninger? Hvad gør I for at formidle andre ting også? Jamen altså dels så har vi jo selvfølgelig hjemmeside, og så har vi jo en masse offentlige arrangementer, hvor vores dygtige naturvejledere, de tager både børn og andre grupper med ud, og ligesom viser, hvad er det naturparken den kan, og hvad er det den indeholder af liv og muligheder. Men altså hjemmesiden er rigtig god til at blive opmærksom på, hvad er det naturparken kan. Hvis det er det. Okay. Upti! Det klarer vi jo flot. Og det er brunt. Ja, tillykke med det. Tillykke med det. Tillykke med det.